Spar tid, skor kassen og få maks indtjening. Vi har nu igen gjort det endnu lettere at være effektiv og udvidet Fastbox-konceptet til at dække hele Danmark. På den måde får du maks indtjening i hele landet med Fastbox og Fastbox Maxi. Med Fastbox Maxi kan du få leveret varer med længder op til 6 meter eller maks vægt på 25 kilo. Solar Fastbox kommer til dig, når du mangler materialer, så du kan tjene penge i stedet for at køre til grossisten efter varer. Hver gang du bestiller en Fastbox i stedet for at køre efter varer, gør du dit firma en stor tjeneste. En spildtime bag rattet koster mere end 300 kroner. Fastbox løser opgaven for bare 99 kroner i zone 1. Du scorer altså mindst 200 kroner hver gang, eller mindst 100 kroner, hvis Fastbox skal løse opgaven. Ring til Solar og bestil en Fastbox for elmateriel 76 52 72 00, for VVS-komponenter 76 52 73 00.